Her vil vi vise, hvordan man kan komme af med nogle hovedpineproblemer ved nogle enkelte lette øvelser, som man kan gøre på sig selv. Hvis man starter med at varme lidt op, så musklerne er lidt varme med nogle enkelte, f.eks. armrul, hvor man først ruller den ene vej, cirka 10 gange, ruller den anden vej, ligeledes 10 gange. Først den ene arm, og så den anden arm. Begge veje. Derefter så ruller vi med hovedet fra side til side. Foran kroppen, og man kan også rulle bag i kroppen. Når vi også har gjort det cirka 10 gange til hver side, så kan vi begynde med vores tryk. Vi starter med at trykke på skulderen her, og man trykker sig frem til man finder et sted, hvor at man kan mærke, at det gør ondt, og så holder man trykket. Og man holder trykket indtil man kan mærke, at smerten den letter. Så flytter man hånden lidt. Der er 2 punkter her, man kan trykke på, og man flytter hånden her til næste punkt, hvor man kan mærke, at det gør ondt, når man trykker, og venter på, at smerten den letter. Jeg viser det lige tæt på. Vi trykker her. Herefter så kan vi trykke op langs halsen. Hvis man drejer hovedet lidt, så er der en muskel her, man kan få fat i. Ved at bøje pegefingeren og bruge tommeltotten, så tager man og ligesom niver omkring den halsmuskel, der sidder her. Og der ligeledes, hvis man finder et sted, hvor det gør ondt, jamen så holder man trykket. Man starter oppefra og bevæger sig nedad. Og her sidder nemlig tit hovedpinen, så her kan man altså lette sin hovedpine ved at trykke på de her punkter her. Og trykke nedad. Og det kan man selvfølgelig gøre i den anden side på samme måde. Og vi viser det lige tæt på. Trykker på musklen her. Sidst så har vi nogle punkter heroppe ved øjenbrynene, hvor vi også går ind og trykker, og igen mærke sig frem til, hvor gør det ondt, og holde trykket, indtil det letter. Og vi viser det tæt på. Trykker heroppe ved øjenbrynene, nedefra og op. Og når man har gjort det, så vil man kunne mærke, at hovedpinen den har lettet, og man har fået det bedre.